Hej, hvor så er det twerk queen. I dag skal vi lære at twerke. Hey twerklings og booty lovers. I dag skal vi lære at twerke. Helt basic twerk. Vi starter med en lille smule teknik, isolation og kontrol. Derefter skal vi have fat i noget jiggle, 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 jiggle. Ja, og tyngdekraften. Når vi kombinerer de to, det er der, hvor det hele går rigtig godt. Så vi starter herover. Teknik. God spredte ben. Åbn op i fødderne, så I åbner i hofteskålen. Ned i knæ. Hernede, hvor det gør ondt, når man har stået noget tid, det er sundt for jeres lårbasser. Numsen ind under jer selv. Ja? Spænd i maven, hele tiden hold kontrollen her. Det der sker, det er, at vi popper vores hofte ud, sætter den på plads igen. Så pop den ud, sæt den ind. Hele tiden kontroller det, hele tiden placer det. Pop, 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 pop. Nice. Vi skal videre til del 2. Så vi skal have fat i det her. Ja? Jiggle. Så vi skal have fat i de store numser, vi skal have fat i de små numser, vi skal have fat i alt, hvad der overhovedet kan ryste hernede. Ja? Så for at få det her til at ryste, det vil vi gerne. For at få fat i tyngdekraften, så laver vi et bounce. Og med bouncet får vi jiggle til at arbejde med os. Ja? Så vi siger bounce. Ja? Stille og roligt. Bounce. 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 Bounce, ja. Okay. Lidt hurtigere. Bounce, bounce, bounce. Bare stille og roligt. Begynd at bounce. Begynd at se, om I kan mærke, at det ikke bevæger sig lidt hernede. Ja. Okay, bliv stående på fødderne. Lidt hurtigere. Bounce, bounce, bounce. Ja. Du skulle meget gerne hoppe lidt. Twerk what your mama gave you. Okay, prøv lidt fremover. Bare ikke noget hoftepop. Bare bounce. Og jiggle, jiggle, jiggle. Super. Det vi skal, det er, at vi skal kombinere poppet med bouncet